Så skal vi holde præ-camping. Hvad er det? Præ-camping? Ja. Ja, det er jo planlægningsmøde om campingturen. Ja, så kommer jeg over til dig, så tager jeg en frysetørret jakkerborgspulver med, som vi lige rører op og spiser. Det er campingfood. Men vi er jo ikke taget afsted nu. Kan vi ikke bare få noget pizza og bajer? Nej, det er ikke så godt. Det er campingfood. Nej, men er det ikke? Er det så ikke præ-campingfood? Nå ja. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det skal vi have. Jeg tror faktisk, min far har et telt. Det må jeg da sikkert gerne låne. Goddag, det her. Hej, Mortz. Goddag, Dr. Eberhardt. Kenny Nickelmann. Ja, det må jeg sandelig nok sige, hva'? Jeg tænker at møde et unge menneske, der bruger korrekt tiltale for. Yukon 10-10-45, Teflon-coated Gore-Tex, to-mandstelt, regntæt, smusafvisende. Og med triple isolation bottom, der holder en varm ned til minus 51 grader. Hvor langt op i Sverige skal I? Malmø. Hej, skat. Hej. Hvor er det sødt af, at I vil tage far med på jeres kæmpe? Nå, ja, selvfølgelig. Fint. Ja, ja. Det er godt, Osto. Det er Osto, der vinder. Det bliver det for morgen til selv aflys. Han virker altså meget opsat. Ja, det er fordi, jeg tror, det er hyggecamping i Malmø. Hvis bare du bliver barsk nok, så skal du nok dreje sig. Ja, også mig. Vi skal på hyggecamping i Malmø, os to. Det andet er noget, når vi siger. Har I droppet Malmø? Ja. Hvor fanden, vi har droppet Malmø. Det er alt for varmt. Nej, nu hedder den Novosibirsk. Og dåsmaden, den har vi droppet. Det gider slet ikke. Ikke så der pjat. Det er... Nej. Vi tager sengen med. Og så har vi tænkt os ud selv og lige gå ud og... Ja, byttet. I overrasker mig. Positivt. Det var jeg. Jeg troede, det her bare blev sådan en gang tøsdrengkamp. Men det her, det lyder som noget for rigtige mænd, hva'? Riders! Ligge underlag. Ekstra ren. Sådan. Tørmad. Og et sæt spillekort. Hejsan, hejsan! Nå, I kan slet ikke få præ-camping nok, hva'? Altså, Mogens, vi ved godt, at det er dit telt, og det er vi så glade for rundt om. Altså virkelig, og så det er sagt. Så vil Kenny og mig gerne alene afsted. Kenny? Jeg ved godt, det her ikke er din idé. Nej. Det er jeg faktisk enig med mig. Ja. Åh, min Gud. Gøjleren har hjernevask, der ligesom min datter. Hvad mener du lige med hjernevask? Det tosser, han er jo i stand til at få jer til at gøre hvad som helst. Ej, far, nu må du... Skal I foretage jer noget i mit telt, som jeg ikke må se? Vi snakker om stoffer, eller hvad? Jeg taler om fysisk samkvem mellem to personer af samme køn. Far, stop! Lige ved. Kenny? Har I planlagt at røre en andens tissemænd i mit telt? Nej, aldrig i livet! Du har åbenbart glemt at informere din kammerat om dine møgbeskidte planer. Kenny, ved du hvad? Jeg siger det lige ud. Grunden til, at Kasper ikke ønsker mig med på turen, det er, at han har planlagt, at I skal gnide hinandens tissemænd inde i teltet. Ja, jeg vil have stoppet det, Kenny. Jamen, der er Kenny. Kasper, høbs! Mose, du må sige, at det kommer fuldstændig bag på mig. Ja, men det er bedre, at det sker herinde i et tomandstelt op i Novosibirsk. Din kæreste synes, jeg er en idiot. Ja, det er måske, fordi du engang imellem er en idiot. Nu er det altså mig, der er idioten. Ja. Og jeg er dog medicinsk uddannet. Og det var før, der var noget, der hed kvote 2. Han lemte teltet. Jeg ved ikke, hvor meget I har glædet jer til den her tur, og jeg synes simpelthen, at I skal bare tage sted. Jamen, altså, sød skat, jeg har set min fine pjekkedag. En vild pjekkedag! Fairies.